Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Gabor. Her har vi fat i en rigtig lækker pumps, lavet i sort ruskind på en lille kilehæl, som er rigtig nem at gå på. Der er sorte simmelisten her foran, og så sidder der elastikkant hele vejen rundt, det vil sige, at den sidder flot til uden at stramme. Den her model har det, der hedder en VDG, det vil sige, at den har ekstra bredde her ved forfoden. Indvendigt lækker blødt skindæksåler, og så er den dejlig blød og fleksibel her i bunden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.